min fine vægt her, der er hello, står der endda. Kæmpe størrelse på, så man kan sætte ting op på. Den kan altså veje helt op til 15 kilo. Jeg elsker den her. Prøv at se, hvor nøjeregnet den er. Helt i 1 grams status her. Så lige under 1 kilo på den her, det vil sige væk med stok og så videre, så passer det meget godt med halvdelen af det her, vi skal bruge. Ikke? Så product placement til Club Volmer Shop. Vægten her, den er virkelig dejlig.